der med. Toge, du var meget tæt på den der lygtepæl. Pas på. Er det godt for numsen, det der? Så kan hente lidt din igen. Din tykke med. Se, Toge, så når I skal klippe den ud, så skal I jo klippe den ud sådan her, sådan at den kan bukkes så. Ja, det ved vi godt. Hey, vi skal også lave Andreas jo. Ja. Hvad det han ser god. Han er den bedste. Ja. Hvem kommer til? Det kommer Toge. Hvad for nøgen? Okay, virkelig hundespil. Der er et eksempel med det hoved der. Nej, jeg skal lige prøve at se. Ja. Jeg ved ikke, om der er noget af det, I kan bruge. Jeg vil godt bruge sådan der. Nej, det skal vi ikke have. Det er ikke mit dansk. Nå, hvad for en måde? Ja. Prøv at Blomst. nej, den der. Få den der. Hvad? Ja.
han ikke. Men Freja, jeg skal sætte navneskiltene på. Nej, fordi jeg skal sidde for inden. Jamen, jeg sætter også dit navneskilt der. Jamen, du bestemmer ikke, hvor de skal sidde. Jeg vil også have lov at bestemme noget. Okay. Jeg bestemmer, hvor Birgit skal sidde. Hvad for en næs? Jamen, hun skal ikke sidde ved siden af mig. Nej. Fordi der skal sidde nogle andre. Næste skal være... Der er også dem der. Hey Freja, må jeg gerne fortælle dig noget? Så skal hun have... Den? Ja. Freja, må jeg gerne fortælle dig noget? Freja, ja. Hvis jeg må lægge dem her, alle dem her ud, ikke også? Og jeg må lægge Birgit ud, ikke også? Og så Niels. Er det okay? Nej. Du må lægge dem. Hvad for en øjne? Freja. Dem der. Freja. Ja. Birgit, hun skal heller ikke sidde ved siden af mig, for et sted der skal mine venner sidde. Der er også nogle flere øjne her. Nej. Nej. Du skal ikke sidde ved siden af mig. Der skal jeg sidde godt. Og så der skal Malle sidde. Og i den anden, der skal Den der? Ja. Ej, de er for store. Er den færdig? Ja. Hun skal ikke sidde ved siden af mig. Hun skal sidde ved siden af dig. Nej, for jeg bestemmer, hvor dem der skal sidde. Alle dem der vil jeg bestemme, hvor jeg skal. Nej, jeg håber bare ikke. På den anden vej. Nej, det er der, det kommer. Så er det gerne. Det er ikke der, det kommer af. Okay, så har du fundet et glas. Ej, så kan jeg lige så godt gå op på den, imens det der pis her. Det her, det er mit. Har ingen til mig? Det er julevin. Det er... Jeg tror sgu, du egentlig fandt kom det sidste. Nej, hvad fanden? Eller også så var det... Nej. Han kom der. Sig en vittighed. Det er nok bare bodypainting. Det er nok bare for malet rysten. Kom med. Ja. Så. Det er ikke endnu, det er ikke endnu. Ellers er der noget at drikke. Nej. Det er godt meget. Nej. Kom videre her. Hvornår er det så? Det er heller ikke helt. Nå. Eller også noget i slutningen, det kan aldrig håbe. Det er noget, der begynder her. Jo, det må det være. Så er det over. Så begynder den. Okay, ja. Skål. Så. Skål, skål. Skål alle sammen! Helle! Skål, Helle! Godt nytår! Godt nytår! Altid som venner! Skål, Toge! Godt nytår! Skål! Skål, Rune! Det er flot, ja. Skål,